Daniel siger, at det trænger til en kærlig hånd, og husene bliver bare ved med at give og give. Men hvem er Daniel, og hvem er det, der snakker? Hvad er stemmen inde i dit hoved? Det er som end mig. Jeg hedder Palle. Jeg investerer i ejendom sammen med min kone Song. Vi har 16 ejendomme. Vi er ude og vise to af dem frem til Daniel. Daniel kan lige introducere sig selv. Han står derovre. Goddag, Daniel fra Pengetræet. Jeg har Facebook-gruppen Pengetræet, og så har jeg også lige startet en ny podcast, der hedder Pengetræet. Ja, så vi kiggede på den anden halvdel af den her ejendom før. Det tog lidt lang tid, så det blev en dobbelt video. Så nu er der to videoer. Det var smart. Men så kan vi lige høre, hvad Daniel har at sige til den anden halvdel af huset. Det er den, vi kalder den pæne del. Uanset den dårlige. Hvad tænker du her, Daniel? Hvad synes du? Jeg er mest forundet over, at der står en indkøbsform, hvis det skal være det. Hvordan del den end her? Det ved jeg ikke. Hvad synes du om ovnen? Ja. Det går bare, at jeg skulle udskifte den for. Skal den udskiftes? Ja, det jeg okay. Tror. Træet, der står derovre, ikke? Nu snakker vi lige om, hvad ejendommen havde kostet. De har kostet 430.000 for dem begge to. Så den her 215, der ligger der i hvert fald for 1.000 kroner træ der, ikke? Ja. Så der er en gevinst. Så har vi et skur herovre, som er lidt mørkere end det, vi så på den anden side. Men det er nok fordi, de her tagplader, de skal måske lige renses en gang. Men nu kan vi ikke se dig. Nå. Men hvad tænker du om det? Lækkert, fint, funktionelt. Og der kom lidt lys der. Ja. Fint skur. Ja, der er godt med plads jo. Det er super. Ja, og så er der din ven over i hjørnet. Ja. Daniel har også et hus, der bliver opvarmet med olievarme, og det er jo fantastisk. Ja, det... Så når man løber tør, så kan man hælde diesel i. Ja. Jeg har en rigtig sød lejer for anden gang nu, der er stået uden varme, fordi den er løbet tør, fordi der har været lidt problemer med måleren. Det er ikke 100% min skyld, så jeg har et meget bittert forhold til oliefyr, lad os sige sådan. Ja. Så, men der er også pant med, har du set? Har du set det, ikke? Ja, der er pant med, altså allerede tilbagebetalingstiden på det her hus, ikke? Når man har været nede med indkøbsvognen. Det er hurtigt betalt tilbage, ja. Ja, det er hurtigt. Man får hurtigt pengene igen. Så, og hvis man ikke kan lide den store, så har vi den lille, ikke? Jeg ved slet ikke, hvor min købmand ligger henne. Nej, det er også lige det, fordi der er ikke lige nogen, min købmand lige her i nærheden, lå jeg mærke til, så den er altså taget ret langt fra de to indkøbsvogne. Ja. Det kunne jeg faktisk godt tænke mig at høre historien på, hvad det ender lige er sket der, men ja, fair nok. Hvis man ser videoen og kender min købmand og synes, man gerne vil have dem, må man gerne komme og hente dem. Så har vi badeværelser herude. Hvad tænker du om det? Det bliver super godt. Nye klinger og det hele, kan jeg se. Ja, kun på gulvet. Ja. Ja, det holder de nuværende. Ja. Og så er der blevet lavet vådrumssikring. Det var der så også inde ved siden af, ikke? Men, ja. Men ny vådrumssikring på gulvet, ikke? Og korrekt fald hen til afløb. Også dejligt lækker store bruser, altså. Det kan være forbredt ud. Ja. Igen, vildt badeværelse. Det går cirka sådan her. Ja. Så min bade er meget, meget kort. Ja, der er det så også fordelen af nu. Det har jo været mindre det her, jo. Men det er fordi, at vi har reddet det fra hinanden, så kunne vi lave det større. Jo. Ja. Så det er det samme inde ved siden af. Det er også blevet større, kan man sige, fordi at, ja, vi havde muligheden for det. Ikke? Ja. Så har man så den her mellemgang ud til badeværelset. Det var i gamle dage, der var det jo tilbygninger, man lavede, så husene var ikke født med badeværelser. Det er derfor, det ligger ude ved siden af. Så kan man ud og skede i en spand. Eller... Hvad man lige har tilgængeligt, ja. Ja. Hvad synes du om det her køkken? Det er lidt anderledes end det, du så over et andet. Ja, men stadig jeg synes, det er nogle fede indretninger. Ja, det trænger lige til en kærlig hånd ind, men det er lækkert, det er stort. Om du er en eller en familie, jamen du har plads til at stå og arbejde herpå. Ja. Frem for at det er det stykke, der du har, og så er det det. Ja. Så jeg vil sige, jamen, ligesom det andet hus, vi så på lige før, jamen god indretning, at det grundlæggende,
Det er styr på. Ja. Og så har vi jo en stue her, nu uden svamp, men det koster ikke ekstra. Det er derfor, det her det ligesom er luksushuset, ikke? Ja. Jeg tænker du, der er også sofaer med? Åh, oh, jamen, prøv at huset har vi taget sig selv tilbage efterhånden. Ja. Ja, du nævnte de nye termostater, der var over ved siden af, ikke? Jeg ved ikke, hvordan de ser ud her. Om der overhovedet er nogen. Jo, der var den. Ja, det var sådan en gammel termostat. Ja, man kan ikke vinde hver gang. Sådan det. Så. Det møbel var også med. Så. Lidt skævt. Men altså. Hvor jeg arbejdet. Jeg er ret sikker på, at det er for jysk af det der. Ja. Jeg har arbejdet jysk, og jeg har samlet rigtig, rigtig mange af dem. Så må der godt nok være... Det er en mus. Det er en mus. Ja. Jeg tror ikke, der er møg liv i den der. Det er næsten imponerende, så skævt, jeg har samlet den. Ja. Og så er der lamper og et spejl, ikke? Jeg plejer at sige, at det er et flot spejl, ikke? Fordi så... Der er lidt mere farverig førhen. Ja, i gamle dage. Ja, det hedder hvid nu. Ja. Ja, det er ligesom en lækker, fedt rum, godt med opbevaring. Skabene er fine, indbygger det hele. Det er sjovt, fordi husene er de samme, men alligevel er de forskellige heromme. Ja. Ja, det her det er jo sådan en ekstra gang, eller hvad har de lavet her? Ja, det var fordi før var et andet hus, der var det et stort rum. Ja, altså ligesom for at lukke lokalet helt af, i forhold til soveværelse går næsten ud fra. Ja. Forsikringsmanden, han sagde, det var ikke noget. Bare males. Jeg havde haft forsikringsmanden ude. Han siger, at det der var ikke noget. Nå, det nej, det ligner også bare at indtage maling eller alt andet. Løbesod. Og jeres tøj. Og den. Så har vi udsigten her den anden vej. Ja, hvad tænker du? Jeg synes faktisk, jeg er imponeret over for 430.000. Jeg er faktisk virkelig imponeret over, hvor gode hus det her er. De er solide, de gode opdeling er fantastisk. Når I lige har fået shinet dem op, jamen, hvem skulle ikke have lyst til at bo herude så? Ja. Så. Ja, det var, jeg prøver at gøre videoen lidt kortere denne her gang, end den 15 minutter, vi havde før. Men det var alt for os. Gå ind og tjek Daniel ud. Der ligger et link nedenunder til ham på Facebook. Han har også et par podcasts, så lyt til dem. Så nogle spørgsmål, nogle kommentarer, så skriv dem nedenunder. Ellers så er det alt for os nu. Så må I bare have en rigtig dejlig dag. Tak fordi I så med. Hej.